rigtig ærgerligt, fordi drengene til frem til at skulle have den her ekstra kamp. Det der er med Cameroon, det er, at vi vidste ikke deres niveau. Gjorde vi på Tyskland og Kroatien, så havde vi nu haft Cameroon med i puljen, så havde vi måske haft et hold, som var lidt nemmere end os, eller i hvert fald kunne blive en god oplevelse for drengene. Men uanset om Cameroon med eller ej, så krævede det to sejre for at komme i semifinalen. Eller i hvert fald nu, hvor vi skal vinde med mange mål for at vinde over Kroatien for at gå videre i semifinalen. Kroatien bliver rigtig, rigtig stor mundfuld for drengene, og vi ved godt, at de er underdogs. Men vi har sagt til drengene, at de skal gå ind med troen på det, og tro på det bjerg. Og jamen, kamp bare 60 minutter, og det hold, der vil det mest, det vinder. Så altså, vores målsætning er, at vi helst ikke skal tage dem mere end tyskerne, og helst gerne vinde og tage de to point. Jeg glæder mig rigtig meget til næste kamp. Ja, det gør jeg. Nå, det er ikke lige for at høre.